Vi taber jo krigen i 1864 til stor fortrydelse for Christian den 9., som var lige blevet konge i 1863. Og han var selv født og opvokset nede i Slesvig. Så de tænker, at de der prøjser, de simpelthen har en bank. Vi skal træne soldaterne. Og allerede året efter i 1865, der samler man her lidt uden for Viborg, ud af ved noget af det her Ravnstrup, der samler man 2.000 soldater, der skal træne om sommeren. Og så bliver der lavet en ny hærlov i 1867, og der bestemmer man, at herude ved halv, man samler simpelthen den halve af den danske hær, 10.000 mand. Og inde i Viborg by dengang, der i 1868, der bor der altså kun 5-6.000. Så det har været noget af en kæmpe proces at få ud. Og inde i Viborg, der kan jeg godt sige, der gnede de sig hænderne, de handlende, fordi når der var 10.000 mand, der var ingen butikker herude, så kunne de jo tage ud og sætte bordet op, og så kunne kronerne sælge æbleskiver, og der var ligtårneskære, og hvad der har været. Så opgiver man lejerne i 1880, og det stiller af herude, der er ikke noget. Men inde i Viborg er der en læge eller en overlæge, der leder garnitionshospitalet inde i Viborg, og han hedder Poul Hvidebæk, og han er ivrig Røde Korsmand. Så da Genève i 1916 beder Danmark, Norge og Sverige om humanitær hjælp, der er han helt vild at sige, at han kan huske, eller har fået at vide, at der var de her militære lejre ved halv. Vi skal tage imod østrigere, tyskere og ungarere, som har set op i russisk fangelejre. Og man begynder at bygge den her lejre i 1917, 6. januar, og de første fanger, de kommer i maj måned 1917. Op i den afdeling derop, det vi kaldte, der hed afdeling B, der var officererne. Og så var der 29. bataljon fra Viborg boet herop. Og herop i den her ende, der hvor vi er nu, vi er endda lige her, så der var de menige soldater. Og der var så, det her rum var et stort langt rum, hvor der var spisesal, og så derinde, der var køkken. Og den afdeling, vi har her, det er sådan lidt, hvad legetøj havde man sådan barn dengang. Og der var mange sjove ting og sådan noget, men lidt primitivt måske. Er det sådan en, der kunne dreje rundt om der? Ja, det tror jeg. Ja. Ja. Og der er også den her. Og sådan. Ja. Og så havde jeg besøg af en dame en dag, som hun sagde, åh, det er da en russerkast, den der. Og det viser, nu viser jeg, at de der små æsker, de har lavet. Russerne har også lavet sådan nogle ting her, af møbler, kan man sige. Der var en, hun sagde, at de havde nogle møbler derhjemme, som var også bekaldt russermøbler. Okay. Russermøbler, hvad er det? Jamen, det er fordi, det er jo de russere, jeg snakker om, de der 2.000 russere, som var her, så blev det kaldt russer. Det er rigtigt, vi satte til at lave nogle ting, ikke? Så. Ja. Hvis vi kigger lidt her henad, ja, vi kan lige tage bordet her, når du står her. Det er sådan det almindelige, det er patienterne fik at spise af. Noget solidt porcelæn, ikke også? Og dengang, der gjorde man meget ud af, Røde Kors gjorde meget ud af, der var sådan et graveret navn på det hele. Der står nogle forskellige ting her, hvor du kan se det der Dansk Røde Kors. Hvorfor tror du, man gjorde det? Altså, putte navn på? Jamen, jeg tror. Det var meget populært dengang. Jeg husker, som da jeg var dreng og på skoleudflugt og sådan noget, også nede mine egne forældre på, der kunne man købe sådan små mokkekopper, så stod der Ely, for det hed hotel. Ja. Så kunne du købe små erindringsgaver. Ja. Det var meget populært som dreng, hvis man kom på Himmelbjerg, og så skulle man have sådan en stok, en lille træstok, så stod der Himmelbjerg på. Her ser vi også fra spisesalen, hvor der var, som jeg siger, der var op til 500-600 patienter i gangen, så det har været det store foretagende. Hvis vi kigger den vej her, så da man opretter det her museum i omkring år 2000, der er nogle ting, nu må vi bevare noget, så bygger man altså den her op, synes jeg er meget flot, sådan for ligesom så skal minde om de her trapperakker. Og her i det her så laboratorium, der ser man så nogle ting. Det var dengang, man lavede mange flere ting selv. I dag, der køber vi jo piller færdige, og der er ikke nogen. I gamle dage, der stod de og lavede på apoteket, der stod de og fremstillede pillerne om bagved. Ja, det kan man ikke forestille sig. Nej. Og der har også været et depot, ja, hvor man har samlet ting. Ham der billede af, der er henne, depot Andersen, så han, dengang, vi kaldte altid folk, hvad de var, og så deres efternavn. Depot Andersen, han kom ansat til depotbestyret i 1923, og han er den
det første, der bygger et hus i selve Hallige. Ellers så boede de her i barakkerne. Men det begynder at blive for trangt, fordi det går så godt. Så det første hus i Hallige, det kommer i 1927. Og så hed vi Non Ege indtil 1937, der får det navnet Hallige. Der var stor navnestrid om det. Ja, man synes, der er mange, synes, der er non, det er negativt ladet. Og derfor kom det til at hedde Hallige. Og her, der ser du sådan lidt mere, man brugte også, nu snakker om, de brugte jo meget at lave julekopper. Jeg ved ikke engang, laver man juleplatter endnu, så det er nogen, der samler. Der lavede man så juleplatter, eller julekopper, og så lavede man sådan en muselmalet bestik. Jeg havde en besøg af en lærer herovre fra efterskolen, han sagde, at de havde så meget, at det nok efterladt i køkkenet, at når de havde lærerfest, så kunne de alle sammen spise af sådan noget fint porcelæn der. Det ligner næsten sådan en Royal Copenhagen. Det ja, der. Det er. Jeg tror også, det er sådan noget. Ja. Men er der Røde Kors mærket der på også? Ja. Her ser vi ham, Poul Hvidebæk, som jeg har talt om, som er sådan set grundlæggeren af det herude. Her er et maleri, og her er et foto af ham. Og ellers er det nogle gamle, store fotografier, vi har sendt op her. Hvis du går med herhen, så vil du kunne se, jeg ved ikke, hvor tydelig den er, men her har vi Halsø. Og her er det, jeg viste dig før med de hvide telte, de er der. Og så ligger det stykke her, det der, hvor jeg er nu, det er halv i. Men det var der lejren, de der lejre var i 1870'erne. Og så var der et stort hospital af træ hernede ved noget, der hedder Birgitteløst. Det blev senere flyttet hen til en pavillon ved noget, der hedder Niels Bugge Skrå. Hvor siger du, hvor bakkerne de er der? Nej, bakkerne, dem kunne du ikke se, de er ikke bygget på det her tidspunkt. Ah, det her kort, okay. Det er fra 1868. Okay. Men de bliver bygget her, ja. På det stykke, bare stykke her. Og det er halv, ham der krabbe på halv, og han har gnedet sig godt i hænderne. Ja. Fordi det var ikke særlig god landbrugsjord, det var, så det kunne lege det ud til nogen, der ville give penge for det der sandede jord. Der skal være noget, der appellerer til, at man vil komme og kigge på museet, og så skal der så også være noget der på hjemmesiden. Men det er så bør, de kan gå og tage ned og kigge ja, i? Ja, hvis der er nogen, der vil det. Ja. Men jeg har nu tænkt, at mange, der er mange, der har skrevet sådan 3-4 sider om erindringer. Ja. Fordi det starter med, at et museum for de røde barakker, det er udvidet til egentlig museum for hele Hallige. Og derfor samler vi ting, og der er nogen, de fleste, der kommer her, de sætter så ikke ned og ser og læser i flere timer. Der vil sige, det må vi selv få lagt ud, så kan man på hjemmesiden gøre det. Ja. Så kan man komme og se de fysiske ting hernede. Ja. Så kan man ligesom forberede sig på besøget. Præcis, ja. For nylig havde besøg af Else Margit Pilegaard, som har været indlagt her. Hun er spastiker. Og mange spastikere, de blev betragt som skøre eller dårligt begavet, fordi de ikke altid kunne tale tydeligt. Præcis. Hun har lige skrevet den her fantastiske bog. Ja. Og du kan se, den hedder Umuligheder, og så står der her et opråb fra kørestolen. Hun har været meget, men jeg synes, det er en fantastisk bog. Hun er hovedet, fordi vi sad og kiggede i nogle af vores album. Hun fandt nogle billeder af sig selv som barn, som så kom med i bogen. Ja, ja. Så det er sådan en god, smuk historie om, at det har været barske tider. Min egen bror, det var sådan, at der var de der polybørn. Der er også noget, det her kalvel ekspertes sygdom, en hoftesygdom, okay. hvor de blev optrænet, det var musklerne omkring hoften, der var for svage. Så skulle de træne dem, og så var det ikke skulle gøre noget skidt, så blev de bundet op i seler, sådan at de kunne ikke strække benene, de kunne ikke gå. Nej. Så sagde de i kørestol, og de kom så op på skolen og gik i skole, især 1., 2., 3., 4. klasse med os andre, fordi de var langt hjemmefra. Og vi unger der, vi skubbede dem af rullestolen, så kørte vi rullestolsfræs på gangene. Men vi havde det nu godt med, og vi skulle ikke slås med dem, for de havde nogle overarme uden lige, for de brugte armene til det hele. Der var min bror så gode venner med en, som keder sig lidt hernede. Så han låner ham hele første årgang af Anders Sand, 1949, som min bror havde. Ja. Så nogle dage efter, så kommer ham der drengen op i skole og siger, jeg har ikke de Anders Sander mere. Så min bror er helt fortørnet. Hvorfor har du ikke dem? Nej, for sygeplejersken, hun synes, det er underlyttig læsning, så hun har brændt dem. Nej. så der var ikke noget at gøre der, men det har været hårdt at være barn dengang. Ja, selv lærerne sagde til forældrene, I skal ikke komme og besøge dem, fordi vi kan ikke bruge flere timer på at trøste dem, når I går. Så de bliver egentlig sådan set anbefalet ikke at komme og besøge dem. Du kan godt se her, der har vi jo vores
vi holder jo meget af vores vandtårn, som synes er et symbol. Nu ser vi, om vi kan overtage det, så vi har mange billeder med vandtårnet. Yeah. Herhenne i det her morgentårn, der ser vi lidt af nogle ting, som den der pistol er fundet nede ved Halsø, den mener man er fra 1. verdenskrig. Men ellers de der ting, der ligger her, det er noget, vi bad en metaldetektormand om at gå på de jorde dernede, hvor du så de hvide telte have stået, og man kunne finde nogle knapper og mønter fra 1870'erne. Det kunne han godt. Han fandt meget, og det er kun noget af, at vi udstillede. Men så sagde han lidt sjovt. Det er bare sjovt. Jeg har fundet en masse små plukke, sådan nogle teltplukke. Så kunne vi sige til ham, at i 1962 på de selv samme jorde, der var der landslejr for 13.000 pigespejdere, hvor dronning Ingrid og Benedikte var der. Så de har nok glemt et par plukke. Det synes jeg var lidt sjovt. Ja, så man kan ligesom se nogle ting, og så kan man godt kode tilbage til, hvad det har været. Ja. Det er lidt specielt. For et par år siden, der fik vi foræret det der store, flotte ur, du ser her. Ja. På en holmur. Det er 2,5 meter højt, så jeg ved ikke, hvor mange stuer. Der er nogle stuer, der ikke har magt at have det. Så det fik vi foræret. Den sjove historie er, at der er et stort hus oppe i Hal Egeborg, hvor der var tre brødre, der fik det bygget. Og den ene bror, han havde været på valsen. Han var naver. Det der ord naver, det kommer af skandinav, altså naver. Altså. Og det var nordmænd og danskere og svensker, der gik ofte ned til Tyskland som uddannede håndværkere. Og han bliver så forelsket i en pige nede ved, jeg tror det er Pinneberg, lidt nord for Hamburg, og bliver gift og får oprettet sin egen antikvitetsbutik. Hun dør så, og så vil han hjem, og så finder han øje på, at han gerne vil bo i Hal Ege for at bygge et hus, og så skal han bo sammen med hans to brødre. Og han har 2.000 antikviteter, et kæmpe hus, og så havde han også en oldtidssamling af sten. Han. Da de så dør, den sidste brødre dør, så forærer man det hele til Viborg Museum. Og da jeg var dreng eller ung, der kunne jeg i hvert fald ind på, dengang Viborg Museum lå oppe på Juletorvet. Lige nu er det jo lidt underdrejet, nu har vi slet ikke noget museum. Så var der et skilt, hvor der stod, der var sådan to stuer eller to rum, hvor der stod de kristenske stuer fra Hal Ege. Og jeg hedder selv Christensen, så jeg tænkte, det var da godt nok, jeg synes ikke, det lignede de møbler mine forældre. Så viste det sig, at der var lavet en udstilling, at de havde transmitteret det hele til Viborg Museum. Men der bliver så lavet en ny museumslov i 2009, der siger, at Viborg Museum, det er lokalhistorisk museum, og alle de her antikviteter her, de er fra Slesvig. Så det bliver sendt ud til familien igen, og så er der en ældre dame, der foræres det der. Det synes vi, der var lidt sjovt, at vi fik. Som jeg sagde, det begynder sådan at blive også museum for byen. Der er mange nye bydele her. Og så kan jeg huske, da vi blev 100 år i 2017, så er der nogen, der kommer fra noget, der hedder Nørrebro Enge. Det er sådan set næsten lige bygget. Men vi er jo ikke repræsenteret. Så sagde jeg, det kommer jo, for I bliver jo historie, men I er ikke historie endnu. Ting bliver jo historie. Hvad er ham der, Philip Faber, siger? Al slags musik bliver klassisk på et tidspunkt. Så. Der er også næsten alting, der er antik på et tidspunkt. Ja, der er også nogle ting, der er det. Ja, det er det. Det, du ser her, det er ankomsten af de der officerer, der kommer med til den der Bækkelund station. Ja. Du ser her, ser du Bækkelund. Det var en imponerende flot. Dengang man lavede jernbanen mellem Viborg og Herning, ja, så er det egentlig bare sådan nogle små huse, der er, hvad hedder det, der er stationer. Men den her er imponerende. Kan du huske, at det her Bækkelund papirfabrik, de overtog det på et tidspunkt, for de lukkede jernbanen i 71 for passagerer og 77 for tog. Men holdt den i gang jernbanen, fordi NATO forlangte, at vi skulle have en hurtig forbindelse til Karup. Hvis der skulle ske noget, så skulle man fragte ting derud. Men busser og lastbiler sådan noget, havde overtaget al transporten, så den er altid cykelsti i dag, og god sti at køre på cykel af den der jernbanesti. Det er også det sjove var, at man bygger den der, det er jo en spare, så meget andet, men man vil gerne løfte, der står i aviserne der i 1906, at de der to hedebyer, Herning og Viborg, de blev bundet sammen, og man kunne, for det er rigtigt, der var hede om hele Viborg, og der var hede næsten ja, hele vejen til Herning, og det hjalp jo også betydeligt, og så blev der bønderne, mærvel, det er jo sådan en lærart, som man brugte til at dyrke de der sande jorde. Så der blev gravet mærvel ud i en by, der hed Kølsen. Man fjernede en hel kæmpe bak med mærvel,
og kørte ud, og så lavede man sidebaner, sådan at det kunne komme ud til bønderne. Så det højnede virkelig også standarden, og de der byer, det hedder Frederiks og Karp, og sådan noget, de er simpelthen opstået på grund af jernbanen. Og som jeg var ude i Bækkelund sidste år med nogle flyers, der, dengang man bygger Bækkelund, der er der kun stationen, og der er ingenting, fordi det der egentlig rigtigt er Bækkelund, jeg ved ikke, om nogen har hørt om Niels Bugges Kro, dernede ved Halsø, der kommer en bæk op fra skoven, og der er en lund, en skov, ikke også? Det er jo Bækkelund, men så skulle man finde på et navn til den der station, så den kom til at hedde det samme. Så det forvirrer mig lidt i noget tid, at det burde hedde Bækkelund stationsby, ligesom man har brugt den betegnelse, når det er jo lidt uden for en by. Og Krabben på Hal, han ville sikkert gerne have haft, at stationen var helt nede ved Hal Hovedgård. Men der har ingeniøren nok sagt, at nu styrer vi os lige. Så det der. Og så er det ude for et par år siden, så stod jeg og kiggede ind af vinduet, sådan lidt frækt ind, og så kommer der en dame ud, så tænker jeg, nu får du nok en skideballe, fordi du skal dog ikke kigge ind i folks vinduer. Men det var kontor, så hun sagde, kom ind, og så stod der en venteværelse, og sådan noget, hvor de har kontor, det står fuldstændig intakt fra dengang, det var med tog. Hvad er det nu? Det er kontor for, det er et tysk firma, der overtaget det her Bækkelund Papirfabrik, og laver servietter og papirdue. Men produktionen er ikke i Danmark mere, det er kun kontor. Det er desværre ved at forfalde, sådan noget. De sagde, de ville egentlig gerne kunne bevare det, men rigt fattes penge, når vi skal gøre det der. Men meget sjov, stor station. Og så det sjove var også, at dengang man bygger det, stationerne på den bane, så ansatte man damer. 1906, man ansatte damer til at bestyre dem. De måtte ikke have stationsforstandere inder. Det hed det ikke. Fordi det var en spare. De var meget billigere end mænd. Og så fik de en anden betegnelse. Jeg tror, det var ikke ekspeditrice, men noget eller andet jernbaneekspeditrice eller sådan noget. Og så det eneste betingelse var, at deres mænd var ansat ved jernbanen. Okay. Så kunne de blive. Så læser jeg lidt et andet sted i 1919, altså en 15 år efter, der er det mænd, der styrer alle stationerne. Ja. Jeg ved ikke, om der var noget i det, men... Men jeg tror, og så byggede man, når man lavede sådan en jernbane, så var der mange ledvogterhuse. Fordi man havde jo ikke sådan elektriske bomme, så ledvogterne skulle jo ud og sænke bommen, når de vidste tog, det var på vej. Så. Og det var nok koneren mange gange, der overtog det, og så arbejdede manden ved selve jernbanen. Ja, ja, det var det meget opdelt dengang, kan man sige. Ja, det var det. Ja. Så det var den historie. Herovre, der ser vi lige lidt af... Når du skulle veje sådan et sygt barn, så det er det simpelthen en lille stol med en vægt på, hvor barnet kunne blive sat ind. Og nu sagde jeg til dig, at vi ikke har noget tilbage for den der sand. Det her det er så nærmest en motionscykel, som den så ud dengang. Men desværre ikke nogen af instrumenterne fra hvad hed det, centersalen. Nej. Så det er sådan... Det eneste overlevelse. Det kan man sige. Herinde der ser vi lidt, jeg går ud fra de der briller der, jeg går ud fra det sådan, at hvis det er noget stærkt lys, det virker også ligesom sådan svejsebriller, altså så har man dem på. Der hvor jeg er født og opvokset, det er det du ser til højre, der er gæstebog for Hotel Egely. Det lå sådan et bindingsværk, som lå her nede i skoven, var meget populært i 50'erne. 60'erne. Men dengang det bliver åndsvær for så hårdt, der var mange, du var jo ikke åndssvage i vores forstand, og det må ikke engang sige det næsten, men det var jo landsbytosser og sådan noget, der var. De havde jo set, nogle af dem var sad på Livø. Ja. Nej, jo, Livø og kvinderne på Sprogø. Ja. De var jo simpelthen... Det vi kalder mentalt udfordret, ja. Er det ikke det? Ja. Og det derovre, det eksisterer nu. Det hed Egekrogen, og Egekrogen i mange år. Nu er det bindt til Hotel Egeskoven. Meget flot, imponerende bindingsværkbygden, der ligger heroppe, hvor det... som bliver meget brugt, men der er kun åbent en den første søndag hver måned et par timer til kaffe og kage. Ja. Men ellers er der mange, der begynder at gå hervejsvandringer, og så kan de overnatte derinde. Og man kan også leje det til fester og sådan noget. Og her ser vi igen noget af alt det porcelæn, de fik lavet. Jeg kan ikke helt se det links til venstre der. Der står i hvert fald 1917 og 18, og det er så noget af det allerældste herfra. Og du kan også se, at vandtårnet, det går igen, også i det der askebæger, ja, og folkekuren, og det er også en sjov, det blev forkortet til kuren. Ja. Og der, som barn, jeg tænkte ikke på en kur, at man, det var bare et navn, det var kuren. Ja. Det var først som voksen, jeg fandt ud af, det var jo en kur, man kom på kur. Ja, du kan også se derovre, der står, det hed den i starten, folkekuranstalt ved halv. Det er rigtigt.
Men hvor kur nok en anden betegnelse i dag, kan man sige. Ja. En anden sjov ting var, at der var den der station, jeg nævnte Bækkelund, og her i Hallige, der begyndte at komme så mange patienter, også med tog, men de skulle så stå herude, så beder man om hernede fra administrationens side, om man ikke kan lave et trinbræt, som man kaldte det, et trinbræt heroppe ved Hallige. Og det går de så med til i 1930, fordi jeg ved, at ude i en by, der hedder Sparka, der ville de gerne have tog til at stoppe mellem Viborg og Skive, fordi, men det vil de ikke, fordi det så forlænger det tiden 5 minutter eller sådan noget. Nå. Men i hvert fald får de lavet et trinbræt. Og der er en sjov historie med ham, der hedder S. Sørensen, som var regnskabsfører hernede. En lidt humoristisk mand. Han stiller sig op den første dag, det der, så stiller han sig ud, gør sådan. Det gjorde man der ved toget. Og så stopper det, og han får en billet, og han står af en kilometer længere hen ved Bækkelund. Så skriver han tilbage til dem, at det var en fantastisk. Han er stoppet enhændigt toget og kørt med det, og det fungerede fint. Så den der bygning, jeg talte om før, som er der endnu, der, hvor de tyskere var interneret, det er den der, det er den aller sydligste af vores bygninger. Og tyskerne, de, som sagt, de tog jo hele området. Jeg skal nok også vise dig nogle billeder, hvor de er. De tog hele området, og så bygger de, igen for at få mursten, så bygger de her. Og det er i 43, vi taler om nu. Der begynder at gå skidt for tyskerne på Østfronten, så de begynder at de fjerner simpelthen alle de syge, jeg tror, de kommer til Oksbøl, og så bliver det til en kaserne. Ja. Og så er der tankvogns, hvad hedder det, værksted her. Og så kører de tanksene om i nogle huller, de graver om, og så kan det dække over med net, sådan at englænderne ikke kan se det. Ja. Ude ved Karp, der laver man en attrapflyvestation ude ved det, der hedder Grønhøj. En kæmpe, når man ser det for luften, troede man, det var en flyvestation, men det var fedt. Så håber de bombede den, hvor der ingen var, og så lå være med at bombe Karp. Men var de her, fordi det var svært at se det fra oven, eller hvad? Ja, det, når der er netår, så kunne de ikke, men jeg tror, at de prøvede vel at få englænderne til at tro, at det stadigvæk var et. De skulle ikke bombe det, fordi det var lazaretlejr. Ja, ja. Det var også derfor, at Røde Kors havde biler og kors på, sådan at de ikke blev bombet og sådan noget. At nogen så gjorde det alligevel. Men gennem den bog, der hedder Det ensomme hjerte af Tom Buk Swienty. Nej. Det gør du nok ikke. Det er en fantastisk bog, hvor han, hvor det er omkring en tysker, der hed Horn, som han ville bare gerne være dansker. Og det bliver han også til sidste, Horn. Men han er tysker, og han bliver sendt til Østfronten og oplever nogle grusomme ting. Han beskriver en russisk soldat, der kørte over en tank, så helt splat ud. Og han overlever krigen og skriver, og så har han alle de der traumer. Så skriver han, når han er alene, så skriver han en bog om det, eller tegner sig ud af det. Og det er det, hans børn finder først ud af det, da han er død. Alt det, han har. Han har skrevet 2 tykke bøger, en på dansk og en på tysk, om det. Og med tegninger. Og det bliver de samme Tom Buk Swienty, som før lige har udgivet en bog om dronning Margrethe, han fortæller om. Er de der ting, som han ender med at blive læge i Danmark. Men han er her. I 1942 der er han her i halvt år til at blive lægeuddannet. Lidt for militært. Tysk militærlæge. Så det synes jeg også var lidt sjovt, at vi er med der i halv ene. Skjult for sine børn, eller hvad? Altså. Nej, men han ville ikke sige det. Han ikke. Det var meget klassisk for dengang, den tid, at man ville ikke fortælle om det. I dag, der skal man næsten fortælle om de drager, man har for at komme ud af dem. Præcis. Men de lukkede dem ind i sig selv. Det var simpelthen et tabu. Altså, det snakkede man ikke om. Ja. Altså, de kunne ikke bære at tale om det, måske. Nej. Men det var nok heller ikke, altså man anser jo ikke mentalt, altså hvis man har nogle problemer, nogle tanker og sådan noget, det anser man ikke som en sygdom. Nej, det er rigtigt. Selv stolene, kan du se, de har sådan et røde kors. Vi har så lagt sådan en skumgående pude, for ellers gør det godt lige at være lidt hårdt at sidde på i en par timer og høre på mig. Ja. Mange, de ting derhen, det er sådan mere banale ting, men sådan en gammel telefon og en skrivemaskine, det er jo sådan var kontorerne jo dengang. Ja, så man kan lige gå rundt om her og få en fornemmelse af, hvordan det var. Jamen, mange tak for rundvisningen. Jamen, det var sæt.